I dag skal vi se på en simpel opstilling, som virker som et analogt filter. Vi så på den i lektion 26 på tavle 2, hvor vi så en opstilling, der bestod af en kondensator og en spole, der var anbragt i en serieopstilling. Således at vi havde en inputspænding, så havde vi en kondensator, og så havde vi så spolen, der samtidig udgjorde den komponent, vi måler outputspændingen over. Og vi ser præcis her opstillingen. Vi har vores inputspænding her med plus ved den røde ledning, minus ved den sorte. Vi har kondensatoren, som sidder i serie med forsyningen. Så har vi vores modstand, og så måler vi spændingen over modstanden, som er lige med V out fra det her kredsløb. Og lige nu, der bliver kredsløbet påtrykt en sinusformet spænding, en sinusformet inputspænding. Det er det, vi kan se på oscilloskopet på den gule kurve. Og den grønne kurve viser så den outputspænding, vi måler, og vi kan se, at outputspændingen er nærmest identisk med inputspændingen. Frekvensen lige nu på inputsignalet er 1 kHz. Går vi nu hen og ændrer frekvensen på inputsignalet, så skal vi holde øje med, hvad der sker med amplituden af outputsignalet. Så vi prøver stille og roligt at skrue ned for frekvensen. Og vi ser selvfølgelig tydeligt, at frekvensen falder, når vi ser på billedet på oscilloskopet. Men vi lægger også mærke til, at stille og roligt, så er amplituden på signalet, på det grønne signal, er faldet. Og vi skal lige zoome lidt mere ind, så der bliver plads. Her bliver det langt tydeligere at se, at amplituden på det grønne signal nu ikke længere er så stort som på det gule. Skruer vi yderligere ned for frekvensen, så ser vi nu meget tydeligt, at der er sket en reduktion i størrelsen af det grønne signal. Og fortsætter vi nedad, kan vi se, at det går kun én vej. Vi får altså en lavere og lavere outputspænding, des lavere frekvens vi udsætter kredsløbet for. Da vi gennemgik tavle 2, så talte vi om, at man kunne opnå præcis den modsatte effekt, hvis man byttede om på kondensatoren og spolen. Så det vil vi lige prøve. Så vi påtrykker stadig den samme spænding. Men nu sidder kondensatoren ikke længere i serie med inputtet. Den sidder nu. Det er nu modstanden, der sidder i serie med inputtet, og i stedet for så måler vi outputspændingen som værende spændingen over kondensatoren. Går vi tilbage til oscilloskopet, så ser vi nu to identiske kurver. Det er her, hvor vi putter en lav frekvens ind i kredsløbet. Vi er lige nu på 50 kHz. Øger vi frekvensen gradvist, så ser vi, at der nu sker præcis det samme som før, bare modsat, at jo højere vi gør frekvensen, des lavere bliver amplituden på output-signalet. Og hvis vi lige zoomer lidt ud her, så vi bedre kan se svingningerne, så kan vi se, at når vi har øget frekvensen fra 50 kHz og op til, fra 50 Hz og op til 1 kHz, så kan vi se, at der er sket en dramatisk reduktion af amplituden på output-signalet. Vi har altså nu med andre ord lavet et lavpasfilter.